Hej alle sammen, nu vil vi lave en video af, hvordan man laver en sløjfe i håret. Og ja, kig med. Du starter med at tage dit hår og røre det, selvfølgelig. Og så tager du sådan her for ørerne, cirka for ørerne, her. Og det samme gør du hen i den anden side. Og det samler du til en tot, eller hvad man skal sige, sådan en hestehale af en slags. Skal vi lige have alt det her hår med. Det er fandme elektrisk det her. Men inden du... Nej, lige. Og det tager du så bare og sætter op. Fandt skal vi noget der. Sætter op i en hestehale. Alt efter hvilken højde du vil have din sløjfe. Stram. Så rører du sådan en lille smule hernede, for lige at få det. Og jeg sprøjter vand i, fordi at det her det er meget lidt. Så tager du en lille tot herop, og den skal ikke være større end sådan her, og hæver ud. Hvad skulle jeg ikke have gjort? Tager op foran her, og fordi at min den lige gik lidt i stykker, tager jeg den bare lige ud og sætter den i igen. Så hjælper det lidt. Sådan. Så. Og så lader du bare det her hår ind. For det skal vi først bruge senere. Så tager du dit hår her. Og så rører du det lige. Lige besværer lidt af det. Sådan der. Og strammer igen. Så toperer du det sådan en lille smule. Ikke for meget, men også sådan, så det bliver sådan flot. Så deler du dit hår op i to. Sådan stort set lige store. Og gør det her i midten. Den pænt, nogenlunde pænt. Og så tager du et hårspænd og sætter den ene tot op. Skal vi lige op i en bare op i siden, fordi så sidder det ikke i vejen. Så tager du din anden tot og gør lige sådan lidt med fingrene her, og måske toperer lidt mere, hvis du ikke har så meget fylde. Og så tager du og bukker den ind, sådan her. Og så tager du hårspænd og sætter i fra neden. Og fra oven. Det bliver så ikke så kønt med her. Så tager du din anden hårtot og gør det samme. Du bukker ind her. Ej, det driller. Så sætter du en håndhold i. For neden. Og for oven. Og så kan du også rette den lidt til, hvis du vil have den større eller pænere eller sådan. Og så
Så har vi den tot, vi tidligere satte heroppe foran. Den tør du så og rører lidt. Sådan der. Og så tager du den om bagved og ind i midten. Og så tager du din tot ind igennem den højre lykke. Og op og over, så den dækker elastikken. Og ned igennem den venstre. Sådan, og så strammer du en lille smule til. Og så sætter du også den fat med en hånd her ned bagved. Så kan du lige række lidt her. Og den irriterende, den her. Sådan. Så har du simpelthen en sløjfe. Og du kan også vælge at lave det, hvor du krøller den tot, du har. Først, hvis du vil have den mere elegant. Men det glemte vi lige at sætte til. Så, vi ses.